Hej og velkommen til. Mit navn er Tommy. Jeg elsker at udvikle organisationer og teams. Men jeg ved også, når vi skal udvikle, når vi skal lave nogle ændringer, så kræver det ekstremt meget adfærd. På mine kurser har jeg primært 3 ting, som jeg kigger ind i. De 3 ting, de er med til at skabe fundamentet. Den første ting, det er kommunikation. Kommunikerer vi klart og tydeligt sammen, så vi alle sammen er med på, hvilken vej vi skal? Eller har vi det sådan, at nogen kører en retning, og nogle andre kører en anden retning? Den anden ting, jeg kigger på, det er konflikter. Tør vi at tage vores konflikter, inden de bliver for store? Inden de ruller op ad konfliktstigen, bliver så store, at de tynger organisationen, teamet og medarbejderne? Den tredje ting, jeg kigger ind i, det er profiler. Dem kigger vi ind i, så vi får en forståelse af, hvorfor Charlotte og Mads, de gør tingene på en måde, og Birgitte og Jens, de gør tingene på en anden måde. Derefter kan vi altid bygge flere ting ind, som jeres organisation har brug for. En ting jeg vil love jer, jeg vil lave en garanti på, at med et kursus hos mig, der tager jeres medarbejdere noget med derfra, som de kan bruge, både personligt, hjemme hos dig selv og i jeres organisation. Det eneste I skal gøre nu, I skal skrive til mig, I skal ringe til mig, I skal gøre et eller andet, for hvis I ikke gør det, kommer vi desværre nok aldrig til at ses. Tak fordi I så med. Hej.